2 tarmrotter med Josefine og Jesus. Husk at promenere og promotere, og husk at skrive søde ting om min film. Og når man promenerer, betyder det, at man betaler for at se min film, og det må man meget gerne være sød at fortsætte med resten af januar måned. Også alle de andre måneder, så nu ved jeg også det. Denne her film kommer til at koste over 30-100.000, og det er bare så I ved det. Og som I nok ved, er der nogle skarnsknægte, der har puttet kanonslag i en container her i Gadekæret, og der har været ild og brand i den, og det er ret irriterende. Så vi vil gerne have noget mere overvågningskamera. Det vil vi gerne have her i Gadekæret, så nu ved I også det. Drejer pladsen. For vi er godt trætte af de der ballader med jer. De skulle have, hvis jeg fik fat i dem, så ville de få en ordentlig en i røven. Så ville de få en ende fuld. Og jeg mener det. For jeg vil være godt træt af dem. For det er ikke kun én gang til at ske. Det er flere gange faktisk. Så vi skal bare have fat i de ballader med jer, der gør det. Så nu ved I det. Og det er bare så I ved det. Jeg kan forstå, at deres forældre ikke bare sender dem ind på deres værelse og låse døren. Det kan være, at der skulle også skal trammer ved vinduerne, så de slet ikke kan komme ud. De der skarnsknægte. Fordi det er unge drenge, der bare gør sådan noget. Og det er ikke i orden. Det er ikke okay med Kay, at de gør det. Det er det altså ikke. Og jeg synes, at de der drenge, som har lavet de der drengeskrædder med at putte kanonslag i containeren, også skal betale for en ny container. Og det synes jeg. Ja, det skal de. Og det kan godt være, at containerne, de koster flere tusind kroner, så må de bare betale for den. Ellers skal det være forældrene, der skal betale for de der container. Sådan der. Så nu ved I også det. De er nemlig ret irriterende. De møgunger der. At de laver ballade. Så nu ved I det. Vi får lige Josefine og Jesus med på den her film.
vi kan få lidt mere med. Ja. Så får vi lige noget mere med på denne film. Med Jesus og Josefine. Vi tænder lige for fjerneren. Og vi har også en videoinstallation herinde. Og det er, som Louise måske bare starter med at så sige, lyden. jeg har ikke et sprog for kunst. Det er også nogle medarbejdere, der kan finde på at sige. Men Og så får vi lidt mere med. Nu lige ramme sammen. Okay, skal jeg så bruge den her? Hvad så med den her? Hvordan bærer Slippy sig ad med det her? Ja. Sådan. Hvordan skal jeg komme helt derop uden glitch eller andet udstyr? Vær sød at sige, det ikke er det, jeg tror, det er. Jeg kan ikke læse dine tanker, men jeg kan aflæse signaler på, at planetens overflade er under pres. Der kan gå hul på den hvert øjeblik, det skulle være. Ja. Er du okay? Din puls stiger. Nej, du sagde lige, at det sted, jeg står, kan springe i luften. Når Ella bliver presset, så laver hun vejrtrækningsøvelser. Træk luften langsomt ind gennem næsen. Jeg er nødt til at gøre det. Jeg må være modig ligesom Ella. Og med mig ved din side, kan du være modig på sikker vis, ligesom Ella. Ja. Nej, jeg skal hen over der. Okay, jeg ved, jeg kan klare det. Jeg elsker jo at klatre. Men lige få noget mere med på den her film. Der er den. Kom så, venner. Jeg kan ikke lide at forlade mine venner, men jeg er nødt til at gå. Jeg vil også savne jer. Ja. Jeg aner ikke engang, hvad jeg lige har bygget. Det her Sådan er der. sikkert nok, ikke? Vi får lige noget mere med på den her film. Det er en vibrationsmåler. Hvor er det bare smart. Ja. Det kan opfange Slippy og Medus fodtrin. Ja. Og ingenting. Måske skal jeg bruge mere strøm, eller nogle flere sensorer. Ja. Okay, lad os prøve igen, Glitch. Vi får lige noget mere med på den film. Med Jesus og med Josefine. Hvad betyder det så? Jeg skal over på den anden side. Måske kan jeg se mine venner deroppe fra. Pas nu på. Det område ser ikke særlig stabilt ud. Jeg er glad for, at du passer på mig, Maggie, men en smule opmuntring vil ikke gøre noget. Modtaget. Downloader heppekorstilstand. SLYPPY. Kom så, Slippy. Det virkede! Ja! Ja. Nej, den der søjle smuldrer! Ja. Glitch! En stor en! Afsted! Vi får lige noget mere med på denne film. Josefine og den lille bitte Jesus. Hvor var det bare modigt! I var sød og rar, venlig, venlig. Med en hel masse hjælp fra min Lille makker. søde Josefine, du var Jeg er glad for, at du er sød, tilbage, Maggie. du var sød. Lille søde Josefine, åh Jesus, I var sød og rar og venlig. Jesus, Jesus, du var lille
Kan vi måske sende ham lille ned Jesus, og oplyse en sti, så at du kan finde os? lille søde Nå nej, du er en lille smule bange Jesus, for små du vugge. var Jeg ved godt, du er sød, bange, Makker, du men vi skal klar til at var hjælpe dig. sød, du var rigtig, rigtig sød, lille Jesus, lille Jesus, og Josefine. Hvor er jeg bare glad for I at se var jer. sød, Vi I må var simpelthen tage det sød, væk herfra. det er I nemlig var. De er derhenne. I er sød, I er sød, ja, Vi burde komme I væk fra planeten. nemlig er. Lad os hoppe over kløften. Så får vi blive mere med på denne her film. Og det er bare så I ved det. Med Josefine og Jesus. Mærkeligt makkerskab. Nej, vi får lige noget mere med på den her film. Med både Josefine, men også med den lille søde Jesus. Og John og Blitz kan klare stort set Og det er bare så I ved det. bare de er sammen. Endnu en rigtig smuk dag på Dino Ranchen. Ikke Blitz? Jeg ved, hvilke spændende ting, der sker i dag. Lille pakkesauer! Vi må indfange de dinoer. Den klarer vi, Blitz. Venstre! Højre! Ja. Woohoo! Haha! Yeah! Det var den Vi ene. får lige lidt mere med på denne her film. Med Josefine og med en lille søde Jesus, som er meget sød og rar og venlig og alt muligt. Lille søde Jesus, Jesus, han er meget sød, han er meget sød, og rar og venlig, og rar og venlig. Lille Jesus og Josefine, som der er meget sød, som der er meget sød. Josefine, Josefine, Skal vi nok forstå? lille Jesus, lille Jesus, han var sød, han var sød. Lille søde Jesus, lille søde Jesus, han var lille, han lille Jesus, lille Jesus, han var sød, han var sød, ja det var han, ja det var han. Lille ven, lille ven. Så får vi lige hos Så får vi jo lige mine 2 tamrotter med, Josefine og Jesus.
Husk at promenere og promotere. Skriv kun søde ting om min film. Og når man promenerer, betyder det, at man betaler for at se min film. Og det må man meget gerne besøge at fortsætte med resten af januar måned. Også alle de andre måneder. Denne her film kommer til at koste over 30.000. Så nu ved I også det. Og det er bare så I ved det. Og så er det også servicerotter, jeg har. Josefine og Jesus, og det betyder, at de hjælper mig rigtig meget, når jeg har min angst. Så nu ved I også det. Og hvis man skal anskaffe sig tamrotter, så skal man anskaffe sig 2 tamrotter i Plancerama i Tostrup. Enten 2 hanner, eller 2 hunder, eller en han og en hund, hvor hannen bliver kastreret, så den ikke kan lave unger på hundrotten. Og det er meget vigtigt. Tamrotter kan blive meget tamme. De kan lære at gå i sele. De kan lære at gå på line på reb, og de kan lære at give fejl, og de kan lære at give kys på munden. Men det er ikke alle tamrotter, der bryder sig om at gå i sele. Mine 2 tamrotter, Josefine og Jesus, bryder sig ikke om at gå i sele. Derfor går mine 2 tamrotter, Josefine og Jesus, ikke i sele, men jeg har lært dem at sidde på min skulder, eller sidde i en portkasse, eller sidde i deres bold. Og det er bare så I også ved det. Så nu ved I også det. Lige nu hygger de sig, og det er bare som I ved det. Og den er lidt uhyggelig, denne film. Det kan godt være, at jeg skal finde en anden kanal. Sådan. Hvor til leverfunktionen? Så. Men det er absolut verdensklasse. Nå, I 2. EM. Danmark mod Makedonien. Fredag på TV2 og TV2 Play. EM håndbold Sådan. præsenteres sammen med Airtox letvægtssikkerhedssko hos Stark Ja. og Herford fra Sunset Boulevard. Nej, bare Jesus, min dreng. Det var det dårligste i X-Factors historie, og ikke bare i Danmark, men i hele verden. Jeg synes, det var langt godt. X-Factor. Fredag på TV2 Play og lørdag kl. 20 på TV2. X-Factor præsenteres sammen med Airtox letvægtssikkerhedssko hos Stark. Og Boots.com. Mode, børn, sport, skyllet og bolig. Det kan være, at jeg lige skal have til den der fuglered inde. Det er fordi, at Josefine har haft lidt dårlig mave. Derfor. Der fik jeg dig. Det er ikke så godt, når hun har dårlig mave. Spillet præsenteres sammen med Det kan så det foder jo. og januarudsalg Det hos i hendes mave Soveland.dk. skal vende sig til det. Lykkerne er lige bedste venner. Det er tid til frokost med pizza. Jeg er så Ja. glad for en burger. Danske Nå, er det er det? vildt med junkfood. Ja. Skål pizza. Vi ved godt, det ikke er sundt. Men Ja. hvor mange skader maden os egentlig? Sådan der. Fuldstændig smadret. Jeg har haft Så får vi jo lige noget mere med. Jeg skal lave Med Jesus og med Josefine. I 21 dage vil Hvad er den her 4 film? danskere leve af burger, pizzaer, hotdogs, grillkyllinger og pomfritter. Ja, I et og det er ikke sundt. eksperiment for at finde svaret. Det her eksperiment, det er vildt, og det er omfattende. Bring it on. Så spiser man pisse ud. Nej, pisse ud. Vi undersøger, hvordan store mængder junkfood påvirker blandt andet maven, Ja. til at komme af med en ordentlig brud. vægten Ja. og mængden af fedt omkring organerne. Ja. Det der, det er enormt meget. Du har en stigning på 20%. Men Ja. også hjernen, Der er sket noget. søvnen og koncentrationsevnen. Det er som om, jeg bare har sådan en Nej. kortslutning op i hovedet. Jeg synes, det er skræmmende. Nå, Josefine og Jesus. Altså, der er 7 af de her bakterier, som er gode for min krop og min sundhed, men det er gået dårligt med dem. Ja. Ja, det er ikke godt. Ja. Du bliver syg af det. Så det er alvorligt. Ja. Shit, hvor er mit liv ulækkert. Ja, Kan det her rent faktisk være farligt? det kan det. Det er ikke så godt. Jeg håber
virkelig, at Og man det er jo kan se, at enormt det er et usundt sprog. at Det er ikke leve af. smart. Det er ikke sådan, vi skal leve. Jeg Nej. tror faktisk selv på, at det har voldsomme konsekvenser. Ja, det har det også. Godt at se dig. Ja, tak i lige Hold måde. dig fit. Jeg håber, I den første uge, vi skal spise... Ej, I to, nu skal I opføre ordentligt. Jesus, opfør dig nu ordentligt over for Josefine. Næste forsøgskanin elsker junkfood. Altså, grunden til, at jeg ser ud, som jeg gør, det er jo nok, at jeg spiser for meget. Jeg spiser for godt. Her er hele med masser af smør. Ja. Fløde. Ja. Johnny Hansen er forsanger i dansk-topbandet Candice. Ja. Når Johnny er på landevejen, ryger der meget junkfood indenbords. Yes. Ja. Det er godt ud. Altså, jeg spiller jo cirka 150 job med Mhm. Candice Mor. Det har jeg gjort i rigtig mange år. Jeg startede jo som 18 år i 1983, så det er 38 år i september. Og fået rigtig, rigtig meget junkfood til alle år. Så hører lige nu Altså, en af mine grundene til, at jeg har sagt ja på den her til at film. lave eksperimenter, Både er med at Josefine, få men belyst også og med se, Jesus. hvad det her junkfood gør op i min krop. Hold da op, en duft, eller hvad man siger. Jeg er ikke så god til ting, der lugter af frityre, og jeg synes, det sidder i ens jakke og sådan noget, bare man har været inde på noget ting. Ja. Rikke Hørlykke er tidligere professionel håndboldspiller. Ja. Morgen i dansk, vi træner og baller med kæmpe. Hun lever i dag af at vejlede om Ja. kost og motion. 3, 4, en halv avocado, og så er det en spidskålsalat, som er Ja. lidt rester fra i går. Det er helt uinteressant. Jeg ser jo egentlig i bund og grund på mad som et værktøj. Ja. Mad er energi og næring, men jeg ved, at jeg skal bruge det til ligesom at kunne alle de ting, jeg gerne vil i livet. Mit generelle forhold til junkfood er jo ikke eksisterende. Gud, jeg har glemt, der findes grillkylling. Jeg er også en lille Ja, min kæreste Louis, han snupper. Tak, ja til. Eksperimentets fjerde og sidste deltager er Christian Dein. Hvad så? Ja. Er I sulten? Altså, ja. Sidste mand. Jeg er sygt sulten. Hej og velkommen. Christian Dein er tv-vært og bor og arbejder i København. Det er Ja. så min treværelses her på Vesterbro. Christian elsker rugbrød med avocado og en god løbetur. Men Ja. junkfood fylder også i en travl hverdag. Tak skal du have. Tak for det. Nu stiller jeg hele den her store, flotte krop til rådighed for Danmark. For at finde ud af, om det faktisk er okay bare at tyre bøger ned i sproget. Altså tænk nu, hvis det viser sig, at det bare kan spise bøger, og der ikke sker noget. Så Ja. laver vi madpyramiden op, tænker jeg. Ud med kartofler og rugbrød bare. Ind med burger. Midten, pomfritter, grillkylling, toppen, chili mayo, banæs. Ja. Ost. Det bliver godt. Jeg ved, hvad du skal have. Deltagerne skal igennem flere forskellige typer junkfood. Menuen skifter hver uge. Nu skal I høre. Velkommen Ja. til første uge af junkfood-eksperimentet. I denne uge skal I spise burgere. Okay? Ja. Det var en pizza. Måltiderne skal være menuer. Burgerne skal indeholde hvidt brød, oksekød og ost. Og der må ikke vælges for eksempel vegetarburger eller fuldkornsboller. Velbekomme. De 4 forsøgskaniner skal hele ugen spise burgermenuer bestående af burger og pomfritter. Nej, hvor ser det godt ud. Vanvittigt, mand. Det er stille. Du ser lidt... Ja, jeg bliver lidt bleg. 3 bøger. Du er psycho. Ej, er der 3 bøger i den? Sådan. Første bid. Ja, tak. Tag en på holdet. Eksperimentet gennemføres i samarbejde med forskere i aktiv sundhed, Bente Klarlund Pedersen og et hold af førende eksperter. Ja. Det er første gang, hvor vi laver sådan et sindssygt forsøg, hvor vi sætter forsøgspersoner på rent junkfood. Det har vi ikke prøvet før. Men du er også med på, at det her det er jo et eksperiment. Du spiser faktisk junkfood i 3 uger. Under eksperimentet skal deltagerne fortsætte deres normale hverdag med motion og arbejde. Ja. Men alle frokost- og aftenmåltider bliver skiftet ud med junkfood. Gerne med sodavand til. Vi ved, at hvis man spiser meget junkfood over lang tid, så er det skadeligt for kroppen. Man øger sin risiko for type 2-diabetes, karsygdomme og demens. Noget tyder også på, at man øger risikoen for cancer. Ja. Det er alvorligt, det her. Men vi vil gerne prøve at få en fornemmelse af, hvad der sker, når vi gør det over kortere tid,
Ja. 20% af voksne danskere spiser junkfood mindst 1 gang om ugen. Ja. For unge er tallet dobbelt så højt. Det er nemlig ikke sundt. Det er det Antallet ikke. af danskere, der spiser burger til aftensmad, er på 9 år steget med 46%. Det er fremragende, det her. Vi ser på, hvad sker der, hvis man kun spiser junkfood? Er det farligt på en sådan måde, at vi kan måle det i vores blodprøver og scanninger? Junkfood-eksperimentet er landet. Under det her junkfood-eksperiment, der holder vi godt øje med forsøgspersonerne. Tager du noget medicin, eller slet ikke? Vi kontrollerer dem. Vi skal nok passe godt på dem. Og æble som mellemmåltid. Det skal skiftes ud med noget junkfood-snack. Det bliver så ulækkert der. Ja. Jeg kan ikke mere. Jamen, Så får vi jo lige Jesus og Josefine på denne film. Jeg slår du den største bøvs, der bare sådan kommer fuldstændig uventet. Ja. Men det er jo det, der sker. Altså jeg tænker også, at man får både det der fede mad, men så også det der kulsyre, det er jo sådan en vulkan, du laver nede i maven. Ja. Ikke se det lige. Se min finger. Og jeg skal have bacon cheeseburger med pomfritter. Ja. Nej, det er kun det fastmad, det er kun mig, der spiser burger. Se de andre, de spiser en masse grøntsager. Men jeg skal have det her. Det er rigtig klart, synes jeg. Jeg elsker, at jeg har sagt ja til det her kønne. Altså, jeg er i himmel. Hører der pomfritter til, for ellers så skal jeg bede om det også. Jeg er spændt på, hvad det her mad det kommer til at gøre ved mig og ved min krop. Mette er vant til at få hjemmelavet lødekost med masser af gode råvarer. Jeg er spændt på at se, hvad der sker, når hun får de her forarbejdede, fiberfattige junkfood. Det bliver ikke nemt for hende. Nej. Tak for mad. Lige nu der er sådan lidt en blanding af lidt sure opstød og sådan lidt bøvsekarle. Ja. Og sådan er det. Det tror jeg skal begynde at vende mig lidt til. Jeg fik faktisk en mål med blodtryk derovre. Hvordan var det? Så får vi lille Jesus med. Han er meget sød og rar og venlig, men det er Josefine selvfølgelig også. 91 tror jeg. Som lige nøgen. Det jeg holder øje med, det er, ligger du med noget, hvor vi skal være opmærksom på, at trykket simpelthen kan blive for højt. Vi gennemtester forsøgspersonerne både før, under og efter eksperimentet. Ved at indsamle den store mængde data, kan eksperterne sammenligne deltagernes helbred før og efter de 3 uger på junkfood. Velkommen til, Christian. Ved eksperimentet start lidt mere med på den her deres kondital. Med søde, rare Jesus og Josefine. En belastning på den her cykel, indtil du simpelthen ikke kan. Jeg tænker ikke, min form er den allerbedste. Jeg tænker heller ikke, den er helt dårlig. Jeg tror, jeg har en eller anden grundform, som er gemt et eller andet sted. Ja. Konditesten viser, i hvor god form forsøgspersonerne er. Så nu starter vi jo faktisk den egentlige test her. Kommer her. Kom så, Johnny. Det er nu, den begynder at nive. Nu er det mentalt. Kom nu. Vi vil være klokke. Det er så godt, det her. Hvis man har et højt kondital, så er man i højere grad beskyttet mod sygdom og tidlig død. Ja. Vi ved, alt du kan. Kom så med det. Så får vi jo lige lidt mere.
også lige mine 2 søde tarmrotter, Josefine og Jesus, med på den film om min kæreste Louis. Men det er en god sovn i hvert fald. Rød skal. Husk at promenere, promotere, skriv kun søde ting om mine film, og når man promenerer, betyder det, at man betaler for at se mine film. Og det må man meget gerne være sød og fortsætte med resten af januar måned. Også alle de andre måneder, så vil jeg blive rigtig glad. Denne her film kommer til at koste 99.000. Så nu ved I også det. Og så er det også servicerotter, jeg har, Josefine og Jesus. Og det betyder, at de hjælper mig rigtig meget, når jeg har min angst. Så nu ved I også det. Og hvis man skal anskaffe sig tarmrotter, så skal man anskaffe sig 2 tarmrotter i Planterama i Taastrup. Enten 2 hanner eller 2 hunder. Eller en han og en hund, hvor hannen bliver kastreret, så den ikke kan lave unger på hundrotten. Og det er bare så I ved det. Og man skal starte træning med det samme, og når man er på vej hjem fra Planterama i Taastrup, så kan man starte med at håndfodre med rosiner. For det kan de godt lide, så de kan vende sig til ens duft. Og det er bare så I ved det. Tarmrotter kan lære at gå på line på reb, kan lære at give fej, kan lære at give kys på munden, kan lære at gå i sele. Men det er ikke alle tarmrotter, der kan lide at gå i sele. Mine 2 tarmrotter, Josefine og Jesus, bryder sig ikke om deres sele. De kan ikke lide at gå i sele. Derfor går mine 2 tarmrotter, Josefine og Jesus, ikke i sele. Derfor har jeg lært dem at sidde på mine skuldre, eller sidde i deres transportkasse, eller i deres bold. Og det er bare så I også ved det. Og det kan de sagtens lære med masser af kærlighed og tålmodighed og rosiner. Og det er bare så I ved det. I kan lære ret meget der ved at se mine film. Men min film koster penge at se på YouTube. Noget af den størrelse der, ikke også? Så det er jo så virkelig, det må I endelig huske. I perspektiv, ikke også? Fordi den her er jo ikke mere end 3-4 uger og det er bare så I ved. Og allerede så er der jo masser af mad på. Til gengæld tænker jeg, at når det her er høstet, så nu ser den her også når at blive sådan noget, det tror jeg den gør, men når det ligesom er høstet, så er det sandsynligvis også det, men så er den her pose indhold jo ligesom spist af svampen. Ja. Og det er jo så skængende lidt noget andet over det træ der, fordi det er jo tættere. Så får vi jo lille Josefine og Jesus med. Er de ikke bare søde? Jeg synes, at de er søde. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I det. Toppene leverer allerede. Fortrædet, det lader vente på sig, altså bølgetræet. Det er bare lige så I ved det. Og er man utålmodig, jamen så er det jo helt tydeligt. Så nu ved I også det. Lave sådan en gang hurtig østersat på halv. Det er i hvert fald effektivt. Ja. I forbindelse med vores tema, vi taler om at dø, besøger Puk Elgård 3 familier og hjælper med jura og store følelser. Har man sagt testament, Ja. så er det jo fordi, jeg ikke er her længere. Skulle der ske Ja. noget med dig i morgen, så skal jeg i hvert fald gå fra huset hjem, ikke? Mit testamente, nu på DR-TV. Om lidt Ja. besøger vi Aarhus højst placeret højhus, der er Ja. blevet kaldt for en tragedie af en Kolsens Ja. og der har været en arkitekt til stede, det er lige straks. Ja. Hvad sker der, når vi flytter folkedomstolen væk fra internettets vinjustiser, og i stedet lader holdningerne mødes? Nå, hvor er du så sød, hvor Josefine. Men det er Jesus også. Nogen kan gøre noget for sjov. Jeg er blevet mere eller mindre ufrivillig far. Vi ved ikke, hvor meget Men det er bare han har mistet sit livsværk. Men så går han da op for sig. Jeg ændrer ikke på min liv her. Jeg synes, det er åbne, og der skriver, det kan være den voldtaget. Jeg har helt lov til at tage ned. Vi får ret meget med på denne her film. Folkedomstolen. Men vi har juryen nu voteret. Jeg har skiftet mening. Jeg holder Ja. Nu på DR-TV. Ja. Her sidder Nick og jeg. Nick er uhelbredeligt syg, og det er jeg også. Mhm. Men vi sidder og drømmer. Bare for at dø.
jeg er bange for, hvad jeg går glip af. 4 uhelbredeligt syge danskere ønsker at give en sidste gave til dem, de elsker. Ja. Og det vil jeg gerne hjælpe med, for det kan være svært selv at overskue, når man er virkelig syg. Jeg har også brug for at mærke, at jeg stadigvæk er i live, at jeg ikke kan give op. Det er bare nogensinde derude og flyve helikopter. Vi skal bare nå at leve livet og nyde. Så får vi også lige Jesus med, og Josefine. Er de ikke bare søde? Jeg synes, at de er meget søde. Og det er bare så Op mod 650 demonstranter er blevet dræbt i Iran, og nu siger USA's præsident, at han overvejer militære aktioner i landet. Ja. For seneste nyt i TV-avisen kl. 21 på G7. Ja. Og nu går turen til Aarhus og det højst placerede højhus. Mette Corsen besøger Unity, der er blevet kaldt for en arkitektonisk skuffelse. Og så Nå, er det det? Derfor har hun spurgt, det er ikke så godt. En arkitekt til stede. Så kommer lige noget mere med. Men vi har også lige fået Louis med på den her film. Rigtig mange højhuse. Og det er sådan set fint med mig. Jeg kan godt lide højhuse. Men her på det højeste punkt i kommunen, hvor der ligger et smukt gammelt vandtårn, der har man besluttet sig for at bygge rigtig højt. Ja. Det her, det kan ses 7 kommuner væk. Og når man bygger så højt, så skal man gøre sig ekstra umage. Ja. Det har man ikke gjort. Så hvad er der gået galt? Hvordan har man kunne begå så stor en brøler her i Skibesby? Det kunne jeg godt tænke mig at finde ud af. Så kunne jeg selvfølgelig også godt tænke mig at vide, om der har været en arkitekt, eller måske flere af dem til stede. Ja. Det må vi se. Det er altså ikke højden, der skræmmer i Aarhus. Nej. Alligevel var det nok de færreste, der var forberedt på det her. Unity. Et højhus på 94 meter. Det er ikke fordi bygningen har brudt lokalplanen, men der er nogle arkitektoniske principper, som på ingen måde er blevet overholdt her. Ja. Og det er et problem, for placeringen på toppen gør, at Unity faktisk ender med at rage 164 meter op over havets overflade, så ingen kan undgå at se det. Når man er her på toppen af Lisbjerg Bakke, som er en af indfaldsvejene til Aarhus, der kan man tydeligt se, hvor markant Unity er i landskabet. Det er som om, jo længere væk man kommer fra Unity, jo mere konformende ser den ud. Det ligner noget, der ikke skulle være der. Lad mig sige på den måde. Ja. Det er Lars Armstrong. Hej. Hej. Velkommen til Aarhus. Ja. Hvad tænker du om det her hus? Det er et meget voldsomt hus, som også når du kommer tæt på det, virker lidt ufølsomt. Hvad mener du med, at det er ufølsomt? Jamen altså, der ligger jo for eksempel et gammelt vandtårn lige ved siden af, som er sådan et historisk hus med mange detaljer, og som jo af gode grunde har ligget højt, men også har været sådan en markør, når man kører ud af byen, ud af Randersvej nord. Jesus og Josefine er egen højhed. Det har mistet sin autoritet. Fuldstændig. Det er noget, jeg mærker, men så det ser så underligt uddansk ud. Det ligner ferielejligheder på Costa del Sol. Altså normalt, når man bygger sådan der, så er det fordi, at man bygger ud til vandet. Ja, der er sådan noget udsigtsbyggeri over det. Så ligger det ud til en meget trafikeret vej på kanten af Aarhus. Så det sender ligesom et andet signal, der ikke passer til det sted, der bliver bygget. Det ligner en klump, som der ligesom blevet skåret huller ind i og fjernet noget materiale. Nej, var min lille skattedreng. Altså det er ikke bare et spørgsmål om, hvor højt må jeg bygge, hvor tæt skal det være, hvor langt må jeg komme. Det skal jo gøres rigtigt med fornemmelse for den arkitektoniske kvalitet. Ja. Og som kommune har man en særlig forpligtelse, når man giver folk lov til at bygge på den måde her. Ja. Og der har været en arkitekt til stede? Ja, det tror jeg. Det er helt klart, at der er nogen, der har arbejdet Så må vi jo lige få noget mere med den søde Jesus. Det må jeg jo så finde ud af. Også med den søde Josefine. Det var oprindeligt en lokal investor, der sammen med tegnestuen 3XL tegnede det, der først blev kaldt for Latour Tower, og som skulle bestå af 300 familievenlige lejligheder. Ja. Men efter lokalplanen blev vedtaget i 2015, købte den skotske kapitalfond Aberdeen Standard Investments grunden. Pludselig blev Unity opført med intet mindre end 652 mikrolejligheder.
og Ja. noget er gået så galt, at projektet bliver nævnt som en af Aarhus' største arkitektoniske fejl og Ja. en tragedie for byen. Jeg tænker, at jeg lige vil gå ind og kigge lidt Ja. nærmere på Unity. Ja. Og her åbenbart det så Det er noget klods i noget. Rent visuelt. Og så Ja. er det jo helt gigantisk højt. Og så har man jo den her ret vilde panoptikon-fornemmelse. Altså alle de her lejligheder, alle de her mange øjne, hele vejen rundt. Det er sådan, man gerne bygger fængsler. Ja. Det der var ideen med Ja. Unity, det er jo det her med, at den skal ligesom slå sådan et cirkelslag. Bygningen skulle ligesom pege over på vandtårnet og være lav, og så skulle den ligesom bevæge sig væk og op. Ja. Og på den måde ligesom give førstepladsen til vandtårnet. Men Hvor en problemet lille er, søde at man Jesus. har jo ikke lavet noget, der Og så er fik vi støbt på lige stedet, Louis så der Mængel. har runding. Man har sat elementer Og sådan her Josefine og lidt Jesus. skråt for at skabe en halvcirkel. Man kan prøve det selv derhjemme med nogle klodser. Men i virkeligheden har man fået sådan en hakket takt og en hel Ja. masse små kanter. Det bliver meget gumpetungt. Altså man bliver helt trist af, at vandtårnet så lige stikker op der og prøver på en eller anden måde at minde om, at der engang har været nogle mennesker, der har gjort sig umage. Det er bare en meget, meget stærk kontrast på den helt forkerte måde. Så det her byggeri med synlige samlinger, synlige skruer, kabler og ledninger og kameraer og installationer overalt. Hurtigt, billigt, tarveligt. Ja. Og så en skala, som man føler sig som en lille myre. Ja. Ej. Vi får ret meget med på denne her film med Josefine og med Jesus. Bor du her? Ja, jeg bor der selv. Jeg bor på anden etage. Toilet på 11. etage, så det er den højeste bygning. Du er helt op. Hvad synes du om sådan bygningens udseende? Ja. Du skal bare sige, hvad du synes. Det er ikke sådan, jeg tænker, wow. Hej, og flot. Hej, flot, ja. Det er meget beton. Jeg synes, den skæmmer vores gode gamle vandtårn. Det drukner Ja. simpelthen i den her kæmpe store bygning. Ja. Aarhus har en gammel højhuspolitik, der tilskriver, at høje huse skal placeres på byens højeste steder. Og det har man faktisk fuldt med Unity. Så hvad er det, der er problemet? Det kan en lokal arkitekt måske svare på, for han kender til Unity på både godt og ondt. Ja. Brormand, du er jo arkitekt. Jeg er arkitekt. Du underviser i arkitektur. Ja. Du har jo været enormt kritisk over for Unity. Så har vi jo lige noget mere og mere på den her film med den søde Jesus og den søde Josefine. Ja, vi også kan få min kæreste Louis med, hvis vi er heldige med på denne film. Jeg tror, hvis man, nu sagde du, jeg underviste, jeg tror, hvis man indleverer sådan noget til det, der hedder en afgangseksamen, eller For nu ved I det. Bygningens fremtræden er jo grusom. Det er en fuckfinger til byens kontur og landskab, og landskabet træk og herlighedsværdi. Det er en totalt misfoster, jeg gider at sige det. Ja. Men Boris, du bor faktisk her i Unity. Ja. Der er jo en arkitekt til stede hver dag i det hus. Når du nu er så, du synes, det
tamrotte Jesus med på denne her film. Husk at promenere og promotere, skriv kun søde ting om en film. Og når man promenerer, betyder det, at man betaler for at se mine film. Og det må man meget gerne fortsætte med resten af januar måned. Også i nogle af de andre måneder. Og det er bare så I ved det. Denne her film kommer til at koste over 159.000. Så nu ved I også det. Og det er bare så I ved det. Men I får ret meget mere på den her film. Og det er også servicerotter. Og det betyder, at Jesus og Josefine hjælper mig rigtig meget, når jeg har min angst. Og det er bare så I ved det. Og Josefine kommer nok med på nogle af de næste film, jeg laver. Og det er bare så I også ved det, så nu ved I også det. Og hvis man skal anskaffe sig tamrotter, så skal man anskaffe sig 2 tamrotter i Planterama i Tostrup. Enten 2 hanner eller 2 hunder, eller en han og en hund, hvor hannen bliver kastreret, så den ikke kan lave unger på hundrotten. Og det er bare så I ved det, så nu ved I også det. Man kan lære tamrotter at gå i sele. Man kan også lære dem at gå på line på ræb, og give feje og give kys på munden. Mine tamrotter, Josefine og Jesus, bryder sig ikke om at gå i sele. Derfor går mine 2 tamrotter, Josefine og Jesus, ikke i sele. Men jeg har lært dem at sidde på min skulder, eller sidde i deres portkasse, eller sidde i deres bold. Og det er bare så I også ved det. Så nu ved I også det. Og man skal starte træning med det samme, når man er på vej hjem fra Planterama, kan man starte med at træne med rosiner, med håndfoder med rosiner. Så de vender sig til ens duft. Og det er bare, så nu ved I netop det. Og det, nu ved I det, og jeg håber snart på, at min kæreste Louis er på vej hjem til mig. For ham venter jeg på. Så nu ved I det. Og det er bare så I ved det. Så jeg håber, han er på vej. Min kæreste Louis. Det håber jeg. Det krydser jeg fingre for. Bare der ikke er sket ham noget. Så nu ved I det. Og så gør vi sådan der. For lige lidt mere med på den her film med Josefine. Lige nu er det kun Jesus, der er på den her film. Josefine kommer med på nogle af de næste film, jeg laver. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I også det. Og det synes jeg bare lige, I skulle vide. Så. Jeg er ligeglad med guldet. Og vi får lidt mere med på denne film. Dig får jeg ham nu serveret på et sølvfad. Sådan der. Men nu får vi jo lige Jesus med. Og knæk af mine fingre. Det tog sin tid. Velkommen, deres majestæt. Og vi gør noget. Sådan der. Så nu ved I også det. Josefine kommer kun først med på nogle af de næste film. Så lige nu er det bare kun Jesus, som er på den her film. Så nu ved I det. Og det er bare så I ved det. Nu ser du ikke så snu ud, hva'? Gør du det bare? Find noget på sparsmed. Vi kan jo få rimelig meget mere på den her film. Hov, pas på at gemme de stikker. Værsgo. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I netop også det.
Og vi gør. Og så får vi jo lige noget mere med på denne her film med Jesus. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I også det. Jeg håber da snart på, at min kæreste Louis er på vej hjem til mig. Det håber jeg, men han siger, at han er på vej. Så han sidder muligvis i bus 600S mod Ishøj. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I også det. Vi har brug for din hjælp. Nogle handlende hjalp os, og det gjorde det nemmere for kunden at bytte plads. Vi får lidt mere med på den her film. Så nu ved I det. Så gør vi sådan der. Og så får vi jo noget mere med på denne her film. Med søde, rare Jesus. Som er meget sød og rar. Ja. Og det er jo bare lige så I ved det. Sådan der. Mahjong. Og vi gør det. Sådan der. Vi kan lige få noget mere med på den her film med min tamrotte Jesus. Så nu ved I det. Og det er bare så I ved det. Vi kan ikke vente med at prøve det. De bliver nødt til at vente lidt længere. Jeg har glemt nogle bånd og en saks til den officielle åbning. Jeg er straks tilbage. I er ikke de eneste, der er gode til at lave papkasse for et Paw Patrol. Og så skal I bare se løjer. Og vi får jo ret meget med på den her film. Jeg håber da snart på, at Louis han er på vej. Hvorfor bruger jeg al min dyrebare tid på at bygge? Så vi lige kan få Jesus med på den her film. Nej, jeg har da ikke limet mine fingre fast i mit overskæg. Jeg skulle bare sætte det lidt. Ja. Ja. Hvornår må vi prøve det? Så snart Ryder kommer tilbage, så kan vi officielt åbne for det. Og vi får ret meget med på den her film. Med søde, rare Jesus. Men vi skal nok passe rigtig godt på. Ja, den her er virkelig sikker. Det skal jeg nok bedømme. Inspektør Hammervig Forder, papkassefortinspektør. Ifølge reglerne, så har den ikke den rigtige størrelse, form eller type af pap. Væk med den. Hvad? Vi kan lave det om, så den følger reglerne. Ja. Tag væk fra papkassen. Stille og roligt, miau, miau. Jeg mener, chauffør, medarbejder, Ja. person. Hov, hvad sker der? Træd væk, tak. Denne papkasse får tilhører nu byen Tågerup. Så får vi jo lige lille søde Jesus med på denne her film. Sådan der. Sådan der. Luk mig så ud herfra. Det kan jeg ikke. Vi bliver først nødt til at løse opgaverne for at få i gang. Det er dig, der har bygget den. Du kender vel alle svarene? Nej, jeg har bare sat skærmene op. Det er computeren, der vælger opgaverne. I så fald. Hjælp! Jeg må hellere ringe til Ryder. Lille bitte Jesus, han var lille, ja han var. Han var lille.
så sød, lille søde Jesus. Han var lille og så sød. Lille søde Jesus. Han var lille og så sød. Lille søde Jesus. Nu håber jeg snart på, at min kæreste Louis er på vej hjem til mig. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I også det. Ja. Ja. Så til den her mission skal vi bruge Chase. Ja. Du skal bruge din megafon og fortælle chaufføren, at han skal stoppe bussen. Ja. Chase er på sagen. Ja. Og Rubbles, du skal bruge din kran til at løfte papkassefortet, så vi kan få Bobby Nej. ud derfra. Så får vi også lige Jesus med, som er meget sød og rar og venlig. Nå. Men I kan jo få ret meget mere på den her film. Sådan der. Så får vi lidt mere med på denne film. Og så kan vi jo lige få noget mere med på denne film. Med søde, rare Jesus. Og så er det irriterende med Instagram. Det skal stoppes, det der Instagram. Bliver ved med at skrive reklamer til mig, og det er ret irriterende. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I også det. At Instagram, den er ret irriterende. Men vi får i hvert fald ret meget med. Med søde, rare Jesus. Han er meget sød. Og det er bare så I ved. Du må ikke gå i panik, inspektør. Vi kan godt. Mm-hmm. Hvem går i panik? Hvis de der er røde og grønne, så skal den i midten jo være... Ja, gul. Godt klaret. Ja. Så. Vi får ret meget med på den her film. Med den søde Jesus. Han er meget sød og rar og venlig. Og det er bare så godt. Så nu ved I det. Også derfor han kommer til at pusse andre Jesus. Så nu ved I det. Ja.
farvel i mine 2 tamrotter med Josefine og Jesus. Husk at promenere og promotere. Skriv kun søde ting om mine film, og når man promenerer, betyder det, at man betaler for at se mine film. Og det må man meget gerne være sød at fortsætte med resten af januar måned. Også alle de andre måneder. Denne her film kommer til at koste over 130.000. Så nu ved I også det. Og det er bare så I ved det. Og så er det også servicerotter, jeg har, Josefine og Jesus. Og det betyder, at de hjælper mig rigtig meget, når jeg har min angst. Så nu ved I også det. Hvis man skal anskaffe sig tamrotter, så skal man anskaffe sig 2 tamrotter i Planterama i Tostrup. Enten 2 hanner eller 2 hunder, eller en han og en hund, hvor hannen bliver kastreret, så den ikke kan lave unger på hundrotten. Og det er bare så I også ved det. Så nu ved I netop også det. Tamrotter kan lære at gå i sele. De kan også lære at gå på line på ræb og give feje og give kys på munden. Men det er ikke alle tamrotter, der kan lide at gå i sele. Mine 2 tamrotter, Josefine og Jesus, bryder sig ikke om at gå i sele. Derfor går mine tamrotter, Josefine og Jesus, ikke i sele, men jeg har lært dem at sidde på min skulder, eller sidde i deres pantpålkasse, eller sidde i deres bold. Så nu ved I også det. Og det er bare så I ved det. Og man skal starte træning med det samme. Allerede når man er på vej hjem fra Planterama, kan man starte træning med det samme med at håndfodre dem med rosiner. Så de vender sig til ens duft. Så nu ved I det. Og det er bare så I ved det. I kan lære en hel masse om tamrotter. Det kan I. Og det er meget vigtigt, at I altid husker at høre godt efter. Ja. Nu har jeg tjekket, om der er nok penge til mad til mine dyr. Og det er der på lørdag. Så der skal vi i Planterama i Tostrup og købe noget mad til mine dyr. Nu har min væve Birgitte endelig sørget for det. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I det. Men det var ikke særlig lang tid før, at jeg vil tænde for fjernsynet. Og så skal jeg bare lige finde Ramasjang. Og det er bare så I ved det. Og det kan godt tage sin tid, før jeg finder en rigtig kanal. Altså Ramasjang, ikke? Ingefær, masse varmbrød, ja. Og så har vi toppet med en lille smule grønlandspesto på toppen her. Så nu ved I også det. Nu har jeg fundet Ramasjang. Ja. Mesterlige monsterbørn. Et gyseligt væddemål. Ja. Nå. Jeg er også ved at være godt træt af snevejret. Og det er bare så I ved det. Snackpauser. Randall. Så nu ved jeg også det. Men den er 5 minutter i sukkerchok. Du skræmte vores underbukser brune, bror, mand. Ja. Sejt nok. Synes I, det var skræmmende? Ja. Så vent til I ser den her. 1985. Klammen ting i mørket. Ja. 4.
Ja. Psykonøjerne. Nu digitalt restaureret. Og nu får vi jo ret meget med på denne her film. Og det er bare så I ved det med Josefine og Jesus. Så nu ved I også det. Vi skal bare se den. Så jeg er klar til filmaften! Ja. Vi vil føre snacksene fra deres spisekammerfængsel. Ja. Ja. Og så frem med højtaleren. Vi skal se gyserfilm med gyserro. Du må være det eneste barn i verden, der stadig køber film på små runde skiver. Prøv at finde den her basse på streaming. Det er muligt. Ja. Vi får lige lidt mere med på den her film. Vi skal altså bare ikke se endnu en western. Tapre støvede helte på hesteryg, der afgør deres uenigheder med salgsløbere. Det kan man da kun elske. Vågn op, Nå, kan man det? Cowboyfilm er kedelige. Gyserfilm er seje. Ja. Vil du ikke se den mest uhyggelige film nogensinde? Ha! Det siger mig ikke noget. Gyserfilm prænder fuldkommen af på mig. Det her er ikke nogen almindelig gyserfilm, morfar. Det er klamme ting i mørket 4. Ja. Psykonøjerne. Ja. Nixon virker ikke. Jeg har en idé. Er du en gambler, morfar? Det kan du blive spids på. Jeg er en spillehaj med pokerfjes. Hugget i rent kredit. Og hvad har du i tankerne? Hvad med, at vi vædder? Hvis vi nu kan skræmme dig fra videresats, så er det os, der bestemmer over fjernsynet. Hvor lang tid har I? Vi får 24 timer til at få dig til at skide i bukserne. Aftale? Ja. Men hvis jeg vinder væddemålet, skal vi se alle 225 episoder af Sheriffen skyder med skarpt. Ja. Aftale! Ja. Hvad griner du af? Nu skal jeg vise jer noget. Det her er min oldefar Ulrik. Han er den eneste på hele planeten, jeg nogensinde rigtig har været bange for. Ondt ved dig, morfar? Ondt ved mig? Nej da. Min oldefar elskede mig. Han var bare ualmindeligt skræmmende. Ja. Den er der. Der har vi min lille Laban. Nå, men altså, min pointe er bare, med mindre I på en eller anden måde finder ud af at få oldefar Ulrik tilbage fra de døde, taber I stort. Så får vi lige lidt mere med på denne film. Vi får lige noget mere med på denne film. Med søde rare Jesus og søde rare Josefine. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I også det. Jeg fik jeres besked, børn. I skriver, der gemmer sig et John Wayne-boksæk her i haven. Det skulle vel aldrig være et af jeres latterlige forsøg på at skræmme mig, vel? Snop en bøffelhamser. Så får vi lige noget mere med på denne film. Både med Jesus og med Josefine, som er meget søde og rare venlige. Og det er bare så I ved det. Han blinkede ikke engang under sommerangrebet. Ikke et blink. Den fyr er uskræmmelig. Ja. Vi kommer til at se billedet Kip mig her og hestepære mig der hver aften, indtil vi er lige så gamle som han er. Vi må ikke give op. Nu smider vi fløjlshandskerne. Vi må tænke i dybden og opfinde det mest ambitiøse skræmmescenarie nogensinde. Lad os komme i gang. Tror I virkelig mørket skræmmer far her? Det er det rene amatørshow. Morfar, er alting okay? Hvad sker der her? Vi forbereder bare de næste voksenblæoplevelser. Ja. Hvor er han?
vi får lige lidt mere med på den her film med Josefine og Jesus. Der har vi min lille læbe. Ja. Sådan der. Tak for hjælpen, Randall. En fornøjelse. Ja. Og nu husker I vores aftale. Ja. Ikke flere uautoriserede snackpauser. Ja. Det lover vi, Randall. Vi skal se gyserfilm med gysergrå. Fjernsynet tilhører os nu, og klokken slår klamme ting i mørket 4. Psykonoierne. Ja. Og ikke mindst namsenatten. Ja. Nej, det her sker bare ikke. Nej. Randall, hvad har du gjort? Så får vi lige noget mere med Josefine og med Jesus, som er meget sød og rar og venlig. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I netop også det. Masjang! Man anslår, at der på et hvert givet tidspunkt findes 10 decillioner levende insekter. Og så gør vi lige sådan der. Så var det ikke længe før min kæreste Louis er på vej hjem til mig. Og det er bare så I ved det. Den ser altså ikke særlig farlig ud. Kan du ikke prøve at prikke til den? Hvad? Gør det selv. Du har de længste arme, så du kan holde dig på sikker afstand. Nå, var lille sød Jesus og Josefine. Ja. Nej, ikke nu igen. Dina! Nej. Ved I, hvad det er? Ja, det er en kraftig tardi. Vi ved ikke, hvor de kommer fra, eller hvad det er. De dukker bare op af jer til at tro, det er her, de bor. Må vi beholde Ja. den? Må vi beholde den? Den kan bo på mit værelse. Det var mig, der fandt den, Pippi. Den skal bo Ja. hos mig. Det er mig, der passer den. Vi synes Ja. ikke, det er en særlig god idé. Typisk. Tror I ikke, jeg kan finde ud af at passe den mindste lille skabning? Det er ikke derfor. Ja. Det er nemmere at vise dig det. Er de alle sammen kraftitardier? Hvad er der sket med dem? Vi ved det ikke. De bliver alle passet så fint i jeres Ja. ældre søskende, men de døde bare. Det skete hurtigt, uden nogen forklaring, men hver gang skete det samme. Jeg Ja. var så nødt her, at I også bliver kede af det. Ja. Med andre ord, så siger jeg altså, at mine brødre og søstre alle sammen var elendige til at passe deres kraftitardier. Det er ikke det, jeg prøver at sige. Ja. Men jeg er god til, og den her kraftitardier får sig et langt og lykkeligt liv. Ja. Men nu er Vi det får jo blevet lige meget. lidt mere med på denne film. Med både med Josefine og med Jesus. Klumperumpe. Klumperumpe? Ja, den har en rumpe, der ligner en klump. Den Ja. er også klumperumpe. Ja, du altså. Det er det, du er. Ja, du altså. Lad så var du hjem. Og så gør vi lige. Sådan Så får vi lige mine 2 tamrotter med Josefine og Jesus. Husk at like alle mine film på YouTube og på
promenere på dem. Jeg skriver kun søde ting om min film. Når man promenerer, betyder det, at man betaler for at se mine film, og det må man meget gerne være sød at fortsætte med. Resten af januar måned. Også de andre måneder, så nu ved jeg også det. Denne her film koster over 2900.000, så nu ved I også det. Og det er bare så I ved det. Og så er det også servicerotter, jeg har. Josefine og Jesus, og det betyder, at de hjælper mig rigtig meget, når jeg har min angst. Så nu ved I det. Og hvis man er interesseret i at anskaffe sig tamrotter, så skal man anskaffe sig 2 tamrotter i Planterama i Tostrup. Enten 2 hanner eller 2 hunder, eller en han og en hund, hvor hannen bliver kastreret, så den ikke kan lave unger på hunrotten. Så nu ved I også det. Tamrotter kan lære at gå i sele, kan lære at gå på line på reb, kan lære at give fej, kan lære at give kys på munden. Det er ikke alle tamrotter, der bryder sig om at gå i sele, og man må ikke presse dem til det. Det må man ikke. Mine 2 tamrotter, Josefine og Jesus, bryder sig ikke om at gå i sele, derfor går mine 2 tamrotter, Josefine og Jesus, ikke i sele. Derfor har jeg lært dem at sidde op på mine skuldre, eller sidde i en pandpålkasse, eller sidde i en af de der bolde, jeg har til dem. Og det er bare så I ved det. Og det kan de sagtens lære. Med rosiner. Man starter simpelthen træning med det samme. Når man er på vej hjem fra Planterama, starter man med håndfoder med rosiner. Sådan så de vender sig til ens duft. Og så redder dagen efter, så er de tryg ved en. Det går rimelig hurtigt. Og de kan godt lide at have hinanden. Og nu drikker Jesus vand af sin vanddunk. De kan også godt lide at ligge og putte sammen. Josefine og Jesus. Så nu ved I det. Ja, det er vigtigt, at I ved. Og så får vi ham jo lige med igen. Der drikker han også lige lidt vand. Ja. Det gør han på mange af mine film. Så nu ved jeg også det. Det er bare så I ved det. Vi får ret meget med på den her film. Og det er irriterende med hjemmeplejen. Altså. Jeg gider ikke i dag. Nej. Gider ikke. Ikke i dag. Ikke i dag. Jeg synes sådan det er nu. Og jet. Jeg gider ikke i dag.
Hej Josefine. Nu er jeg fordi jeg gider altså ikke. Jeg sagde jet. Jeg havde sagt nej. Det er ikke en gæst, det er hjemmeplejen. Jeg gider ikke i dag. Har ikke lyst i dag. Jeg har ikke lyst i dag. No. Du har ikke lyst til nej, det? No. Okay. Men ved du hvad, så siger du bare ellers tak. Det er rarest, ikke? Ja, ellers tak. Ellers tak. Ja. Det er så fint. Ikke i dag. Jeg har ikke lige lyst i dag. Det er en anden gang. Nå, I to. Josefine og Jesus. Nu skal I være dygtige. Du er en god dreng. Ikke også, Jesus? Og Josefine, du er en god pige. Jeg har nok af det der. Jeg må bruge kattefoder indtil videre. Ikke også? Sådan er det, når man har en dukkos. Men vi får lige Josefine og Jesus med. De to søde. Ej, nu skal du lige være sød. Jesus. Altså, du kan da ikke bare tage fat i nakken på hende. Det er en lille bandit. Du skal ikke til at være en bølle, og holder du Josefine lidt i ørerne? Hvad, Jesus? Ikke i dag. Jeg har bare ikke lyst i dag. Jesus, nu skal du være sød over for Josefine, ikke også? Lad hende drikke. Du er en bølle lige nu. Du skal være sød, Jesus, over for Josefine. Ikke? Det er bare fordi hun er den mindste. Hun er en pige. Sådan. Nå, var Josefine og Jesus. Nå, så får vi Josefine. I to. Nu hører I ordentligt efter begge to. Både dig, Josefine, men også Jesus. Og ja, du skal også være sød, ikke? Josefine.
Det gælder jo ikke kun Jesus, vel? Det gælder også dig, Josefine. Sådan der. Vi får lidt mere med. Skal vi se. Nå, hvad Josefine? Ordner du Jesus nu? Trænger han til det? Hvad? Sådan der. Lige Jesus med igen, som drikker vand. Sådan der. Lige for de to med. Ja, I to banditter. Josefine og Jesus. Nå. Ja. Knæk semmelfinger. Ej. Josefine dog. Kravler nu igen derop. Ikke noget med at drille Jesus, vel? Du skal være sød ved Jesus. Nå, skal du lige have noget at drikke, Josefine? Nå, det var fordi, de gerne vil op til mig. Lige om lidt. De to. Det er derfor nemlig. Men vi får ret meget med på den her film, hva'? Josefine og jeg.